Nu skal vi tilbage til 80'erne, til dengang svenskerhår og heavy metal var noget af det mest hippe, man kunne forestille sig. Et af datidens heavy bands udgiver nu en ny CD, og det helt uden at spille et eneste instrument. Undskyld de herrer, men pladen kunne godt hedde De Gamle Synger. Can't tell the maker from the referee. To forhenværende i studiet. The lead is straight. I'm dragged around by my simplicity. Music's on the loose, there's more to life than meets the lens. De var heavy rockere i 80'erne. Jeg har sidst spillet klaver for keyboard for 14 år siden. På sin vis er vi jo lige så kedelige som alle andre, de bliver 30, eller hvornår man nu begynder at blive lidt mere kedelige. Og jeg har sidst sunget også for en 14 år siden. Jeg tror ikke, det bliver en kæmpe sælger. Så vi har været i træningslejre. Der skal nok blive solgt nogle CD'er. Hver onsdag aften her de sidste halvanden måneds tid. 10, ja. Måske 15. Jeg ved det ikke. En laboratoriechef, en selvstændig, en elektriker, en produktionstekniker og en ejendomsadministrator. 18 år efter, de sagde farvel til heavy rock bandet LA. Dengang, midt i 80'erne, kom de i tv. De har netop indspillet deres anden LP, da pladeselskabet gik konkurs. Plade nummer 2 blev aldrig udgivet, årene gik, og i dag er de glade for, at de ikke blev heavy rock stjerner. For sundheden af den her op, der tror jeg egentlig nok, måske det var meget godt. Jeg tror nok, hvis jeg sagde, nu vil jeg være lige så god som i gamle dage, så kunne jeg nok også nå det, medmindre jeg fik gigt i fingrene, inden jeg nåede så langt. Det kunne jeg godt. Og så skulle du lige have lidt længere hår. Det er også for sent nu. Men bandets fans havde ikke glemt dem. En fan fra Brasilien og en fra Grækenland gav lyd for at få fat i den første plade, og samtidig blev den solgt på internettet for 1000 kroner per styk. Så nu har 80'er heavy rockerne fra Vejle besluttet at gå i studiet igen for at afslutte den plade, der aldrig blev udgivet. Den musikstil, det er jo ikke det, der ligger højst på hitlisterne lige for øjeblikket, vel? Sådan er det jo. Det sjoveste har været, at man lynhurtigt finder den her jargon fra dengang. Frokost for de gamle heavy rockere. Ingen kvinder, sprut eller hårde stoffer. Kun leverpostej. Og der er god tid til en flad uden agurk. Bandet skal nemlig ikke spille instrumenterne. De har bare hævet de gamle optagelser frem igen, mixet dem og lagt lidt kor på. Nummer 2 på vej, 18 år efter den første. I'm dragged around by my simplicity. Music's on the loose, there's more to life than meets the lens. Music's on the loose. Det var sgu i orden, drenge. Den nye plade med LA kommer ikke til at hedde De Gamle Synger. Titlen er Unfinished Business, og den udkommer til november. Nu skal vi have en vejrudsigt. Det skal vi. I morgen der kommer vi ud med det glade budskab om endnu en af de